Jeg skal så forklare om proteinsyntesen, hvad det er, og hvordan det fungerer som en helhed. Og til at starte med vil jeg gerne beskrive DNA's funktion i den her proces, som altså er det stof, der bestemmer, hvilken rækkefølge aminosyrerne sidder i. På tegningen her kan man se den her snudede stige, som er DNA-molekylet, og det er opbygget af fosfat og sukkerstoffer og baser, som binder sig til hinanden og laver nukleotider. Og 3 af de her nukleotider udgør så et aminosyre, som er det proteinene er opbygget af. Der er 4 forskellige baser, og det er G, C, A og T. Og det er sådan, at det er beskrevet med baseparingsprincippet, er at G kun kan binde sig til C, og C kun kan binde sig til A. Og det her kan altså ske i en hvilken som helst rækkefølge, og altså i sidste ende det, som udgør strengens kode. Den her kode, den oversættes ved hjælp af en transkription. Og det betyder, at DNA-koden her oversættes til protein. Og det sker altså i cellen, og det er ved hjælp af et stof kaldet RNA. Den eneste forskel på de her 2 stoffer er, at U optræder i RNA i stedet for T, hvilket gør den enkeltstrenget. Det her betyder altså, at i stedet for T, som binder sig til A, er det nu bare U, der binder sig til A. Det sker på samme måde. Oversættelsen af det her DNA, det bliver sendt videre ud i cytoplasmaet ved hjælp af mRNA, som efterfølgende bliver oversat til protein i cellens ribosomer derfra. I ribosomerne sker det også, at den her oversættelse fra mRNA skal gå videre til tRNA for at blive oversat til de her tripletter, som kan forstås videre til proteinet. Det er ligesom derfor ribosomet, som er oversætteren i den her proces. Hvis jeg lige skal vende tilbage til nukleotiderne her, og forklare lidt om dem, så kan man sige, at det er ligesom bestemmelsen af proteinets struktur. Det er 3 nukleotider, som udgør et aminosyre, og de her nukleotider, de kan findes i den genetiske kode, hvor man kan se alle de forskellige bindinger af de her nukleotider, som så udgør forskellige aminosyrer. Og i sidste ende er det her protein så opbygget af 20 forskellige aminosyrer sat sammen i en bestemt rækkefølge. Det er også det, man kan kalde kodon, som er en kombination af 3 baser i den her genetiske kode, som udgør aminosyret. Hele den her translation af det, der foregår i den proces, der foregår i den bestemte celle. Og når cellen modtager et signal om et behov for at danne et protein, sker den her proteinsyntese så. Man kan sige, at syntesen ligesom går ud på at oversætte et stof som DNA'et til et næste stof, som så kan blive sendt videre i ribosomet og oversættes til det næste stof igen, som så til sidst kan forstås som koden for et protein. Proteinsyntesen er altså, når genkoden oversættes til protein i cellen.